rette position. Ja, det er jeg. Jeg vil også starte med at byde jer velkommen til vores daglige fodring her i Nordeuropa, det største akvarie. Og som I kan se, så starter jeg lige med at bevæge mig lidt ind i oceanet her. Det er simpelthen på grund af vores 2 klumpfisk. For når dykkerne kommer i vandet, så ved de altså godt, at nu er det spisetid. Og så når store fisk, de skal have lidt plads at bevæge sig på, Bjørn, så jeg bliver lige herinde i midten af oceanet i starten af fodringen. Ja, lige nøjagtigt. Det er også helt rigtigt. Det er en kæmpe stor fisk. Meget stor. Den lille, den vejer måske 75 kilo, og den store vejer vel 230 kilo, men nu siger vi nok, at det er meget store fisk, og det er det jo også i forhold til os mennesker. Men Henrik, i forhold til en klumpfisk, hvad den kan blive, så er de jo så små, at de ikke engang er kønsmodne. Det er rent faktisk bare små babyer. Det kan man bruge. Det er, at det er også den, der ligger allerflest æg. En klumpfisk, nogen vækker faktisk gyder op rundt 300 millioner æg. Så der var der mange af dem ude i de forskellige verdenshaver. Ja, man skal også tro, at når man hører det der 300 millioner æg, så er man normalt sådan med nogenlunde fornuftigt, så er det klart, at vi har masser af klumpfisk. Men det gør der nemlig ikke, fordi 300 millioner æg, der er næsten ikke nogen af dem, der bliver til noget. En rigtig stor part, de bliver taget af planktonærende fisk. Det er bare, han klapper den. Så er det. Der kommer også et til. Nu kommer der en til, og så kan klappes. Ja. Det er